dag går vi i gang med et helt nyt tema. Vi skal nemlig dykke ned i drømmenes fortvivlende land. Drømmen er en rigtig stor del af en vigtig bearbejdningsproces. Man mener, at drømmene er en refleksion af vores underbevidsthed og en uvurderlig kilde til input på det, vi går og tumler med i livet. Vores drømme prøver altså ofte at fortælle et budskab, som stammer fra vores underbevidsthed. Hvis ikke vi forstår det her budskab, vil vores underbevidsthed ændre lidt på drømmen for at få os til at forstå budskabet. Det er også derfor, at vi ofte kan opleve den samme drøm igen og igen. Mange de mener også, at drømme kan have en symbolsk betydning. Et eksempel kunne fx være vand. Hvis du drømmer om vand, mener nogen, at det kan betyde, at dine følelser er i kaos eller oprør. Mange mener derfor, at man kan tolke sine drømme og få en større selvindsigt. På den måde kan vi med den rette indstilling arbejde med vores bekymringer og tanker gennem nattens drømme. Er der noget, der går dig på? Lad mig hjælpe dig. Min drømme lader mig aldrig glemme smerten. Det gør mig ondt. Men det springende og besværlige punkt, og det fantastiske ved drømmen, er, at det er dig selv, der skaber dem. Det betyder netop også, at du selv rummer ressourcerne til at løse dine udfordringer. Skriv drømmene ned. På den måde bliver du mere bevidst om, hvilke følelser du vil kæmpe imod. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.